Dansk Industri er erhvervslivets organisation, privat arbejdsgiverforening og daglig sparringspartner for 10.000 medlemsvirksomheder, der samlet beskæftiger 1 million medarbejdere i Danmark og i udlandet. Frederik Rindom Kork er advokatfuldmægtig i Dansk Industris personale juridiske enhed i den gruppe, der beskæftiger sig med godstransport. Til daglig sidder han på Dansk Industris kontor på Rådhuspladsen i København, men ofte tager han rundt i landet for at hjælpe medlemsvirksomhederne med at løse konkrete problemer. Han bistår i alt fra undervisning, rådgivning om overenskomsten og generelle ansættelsesretlige problemstillinger til konkrete sager om eksempelvis afskedigelser. Dette giver en meget dynamisk hverdag med faglige udfordringer. Dansk Industri er der frihed under ansvar, og der er altid dygtige kolleger at spare med.